I dag sætter borgerne i Middelfart deres kryds på stemmesedlen. Jeg er taget ud til Lillebæltshallen. Her beder jeg borgerne om ikke kun at sætte krydser, men også til at skrive en fælles ønskeseddel til den kommende borgmester. Så det du ønsker dig, hvad er det? Synlige fodgængerovergange. De er udvisket nu her. Vi siger til vores børnebørn, der hvor vi går mest sikkert over vejen, det er ved en fodgængerovergang. Så spørger de jo, jamen, hvorfor er der ikke de der stregerforhold, som du siger, der skal være? Og man kunne have et ønske. Man må godt have 2 ønsker, hvis man har det. Det har jeg faktisk. Ja. Og bedre skoler. Værsgo. Hvad er det, du ønsker dig, siger du? At hullerne kommer væk, for den er simpelthen så smadret. Herinde handler det om rød og blå. Men på ønskesedlen bruger vi alle farver. Very happy. Så glade børn. Yes, glad. Selvfølgelig kan alting blive bedre, der er altid plads til forbedring, men jeg synes egentlig, de har et fornuftigt kommune, der har. Jeg pakker sammen for i dag. Nu vil jeg sørge for, at ønskesedlen kommer frem til borgmesteren. Så kan han i morgen tage hul på 4 års arbejde med borgernes ønsker lige foran sig.